Juni 2013. Jeg passerer min redaktør på Kultorvet. Hun står og råber, kom og få en book. Juni 2013. Min selvangivelse viser et underskud på 2% samtid. Juni 2013. Jeg bor til leje hos Poul Borum i Køge. Han redder min seng og venter oppe på mig hver aften. Det eneste lidt svære er, at han parterer kyllingen, før han slagter den. August 2013. Jeg ser mig selv skrive, jeg vil hellere være Ling, også kaldet Lin, hvilket betyder sminkøse. August 2013. Kirsten Hammann serverer abefrikadeller. Det er frilandsabe. Det har hun sikret sig. September 2013. Jeg har Mette Mostrup i telefonen. Hun er gået ned med stress, fordi hun ikke kan skaffe mig visum til Hviderusland. Det er ligesom sådan underligt aktuelt, det er blevet efter jeg er druk. September 2013. Jeg læser et digt af Leonora Christina Skov. Mennesker mødes, 2 væk. Så er der 3, 2 væk. 1 står tilbage, 2 væk. Alene igen. Oktober 2013. Jeg skal læse op sammen med Naja Marie Eid og vasker derfor mit hår i fløde. December 2013. Lars Bukdal læser min nye roman som dronning Ingrids håndtaske. December 2013. Alle mine gæster har dårlige bordmanerer. Jeg har sat min lid til Ida Jessen, men under forretten lægger hun sig ned på stolen. Så går hun på toilettet og kommer først tilbage efter desserten. Der har min mand hisset sig op og står og råber, hvad sker der for jer forfattere? Ida ser forbløffet ud. Vi taler bare om Jens Jakob Toftegaard, siger jeg. December 2013. Min redningsmand hedder hver eneste gang Bolette Simons. Januar 2014. Marete Brydshelle har fundet en talende kat under en udgravning. Alle er bange for den. Den går rundt under bordet og hvisker, at den elsker Marete sindssygt. Februar 2014. Sent om aftenen befinder jeg mig ved Slagelse Byfest. Det er Ida Jessens forslag, men hun dukker ikke selv op. Hver gang jeg forsøger at få fat på hende, afspiller hun et klip fra Junglebogen. Det rent og skær nødvendige, det elementært nødvendige. Marts 2014. Jeg læser op i min grå hundedragt, fordi Asta Olivia Nordenhof kommer. Marts 2014. Asta Olivia Nordenhof siger, at jeg har 100% ret i min nye teori. Rådden luft kommer ikke uden rådden kartoffel. The driver, the sister. Calvin, jeg beklager, Calvin. Du vækkede mig ikke, Calvin. Det var flot. Jeg er sister, godt du har, Calvin, men kan du være min, Calvin? Jeg er ikke sikker på noget. Sister vil jeg tro, men sister er hvem? Spejlenes sister, of course. Hvor opholder du dig, Calvin, mens du refererer til sister? Husk at trække vejret, Calvin. Det her er et helt nyt fundament. Sister, det er vilkårene, sister. Jeg sidder lige og venter, sister. Det er et slavearbejde, sister. Han mangler bare Calvin. Går du ikke meget op i Calvin, eller lige over? Sister, kan hente dig anywhere, Calvin, men hvad vil det sige, hvis Calvin afbrydes, sister? Så skal du nok sætte plaster på, sister. Det varierer måske lidt efter årstiden.
Calvin, jeg har ingen sister. Prøv at tage det roligt. Calvin, fint. Selvfølgelig er sister okay, det tror jeg. Sister, jeg har det sister. Jeg arbejder i sister. Vi savner dig her, sister. Hvad tid er du hos Calvin igen? Og hvem er du egentlig, sister? Arbejder du for Calvin? Er du ude på Calvin? Og så alligevel ikke, men sister, er der en chance for Calvin, eller hvad? Tænk, hvis Calvin glemte at lave sådan en aftale. Sister, jeg er bare i tvivl, sister. Nu tror jeg, det er for Calvin, jeg er med. Men husk, sister, i lige måde. Calvin, må ikke Calvin drømte om dig i nat, sister. Måske du skulle genoverveje Calvin, ellers kan du ikke blive ved med at være den sister, jeg spejler mig i. Calvin, har du nogen nytte af sister? Det var jo let nok at undvige sister, men lige bagefter er sister nærmest blevet usynlig. Sister, du skal nok komme over, Calvin. Der sker ikke noget, sister, så længe vi bliver stående her. Sister har aldrig vidst, at Calvin tænkte på dig, sister. Derfor er det godt, du gentager, sister, og den er til dig, Calvin, fordi det er svært at forestille sig andre end Calvin. Kan du ikke bare sige, Calvin, vent lige lidt? Sister er ikke aktuelt længere, Calvin. Du kan selv være sister og stå for modtagelsen af Calvin. Du kan selv være Calvin alene. Calvin er nok på vej videre, sister, og jeg kan godt se det. Sister, undskyld, sister, der bliver ikke nogen Calvin tilbage til dig, sister. Du skal være forsigtig med Calvin. Bliv ikke væk i Calvin, indtil du finder din egen sister at være hos. Sister har mange hilsner fra sister, men jeg tror alligevel, jeg har brug for Calvin og frisk luft, så... Calvin er løbet med sister. Jeg ved ikke helt, hvordan sister. Det er jo slet ikke på den måde, Calvin plejer at gøre. Calvin, vi mangler dig herinde, Calvin. Vi er helt enige med dig. Calvin har understreget sister. God idé med alt det der, sister. Rigtig god idé, Calvin. Og ved du hvad, Calvin? Det er godt, Calvin, selvom det står lige. Calvin er begyndt at skulle bruge sister. Jeg forstår dig enormt godt, Calvin. Desværre er der ret tåget omkring sister, men det er også bedre, Calvin, hvis du lige er midt i noget andet. Calvin, mit helbred bliver meget påvirket af sister. Det er så slidt nu. Sister, hvad sker der, sister? Har det været frost? Calvin, tak. Og kun Calvin er noget for sister. Det gør ingenting, sister. Mest af hensyn til Calvin. Men så må du tage dig af Calvin. Nogle af os skulle jo helst ikke ende som Calvin. Det ville det være fint at undgå. Sister har set det nu, Calvin. Det ser ud til, at Calvin lyder som Calvin umiddelbart stadig. Calvin, er du kommet ind i sister? Det er helt fint, sister. Stærkt. Havde du en god, Calvin? Du kender det måske udmærket, sister. Jeg er lidt svimmel, sister, men den slags får gerne lov at fordampe, og Calvin mener altså omgående. Calvin, jeg tror ikke, du kan undvære sister, uden at være sikker på noget, Calvin. Men ellers går det fint, Calvin. Varmt i det. Desuden findes sister så lidt. Calvin, forresten kunne jeg ikke finde sister på parkeringspladsen. Betonsister. Jeg har vist ikke en rigtig sister. Hvordan finder jeg ind til sister? Jeg kommer så nemt til at glemme sister, men jeg går ud fra, at Calvin spærrer en plads. Sister har fået fat i Calvin, men hvor lang tids Calvin er nok? Calvin modtager denne sister omsløret. Hvis Calvin går glip af sister, bliver det dyrere at tage med Calvin fremover. Sister var sammen med Calvin, siger du virkelig sister til mig, og til gengæld bruger Calvin nok stadig Calvin, men jeg har forresten lige opdaget sister. Har du fået din endnu? Calvin, er der lige så meget Calvin inde i hovedet eller sister som før? Calvin ser muligheder i sister, men det er lige meget Calvin. Hvem snakker alligevel om Calvin, og hvornår vi i det hele taget er mulige? Calvin, jeg skal lige hente sister, men har du overhovedet lyst til sister? Har du overhovedet tid? Calvin, jeg er så ked af Calvin. Det var godt nok til sister, så jeg leder efter en tydeligere sister endnu længere væk. Calvin, jeg ved snart ikke, Calvin. Hvad er du ude på, Calvin? Noget af en sister vil virkelig klæde dig.
Calvin kører på sister. Det lyder i hvert fald som sister. Ellers kunne det sagtens have været Calvin, men det er godt nok længe siden sidst. Sister, det skal jeg ikke kunne sige, sister. Er det en ven af din sister? Jeg tænkte nok, sister. Undskyld, jeg forstyrrer. Calvin burde i hvert fald tage sister igen, hvis du alligevel tænker sister hele tiden. Men lige nu er du helt vildt Calvin. Der må være sket en misforståelse, sister. Jeg forstår ikke, at du kalder det Calvin. Kan du ikke bare droppe den, sister bitch, alligevel? Calvin, kære Calvin, mit hoved forlader sister. Det bliver retro lige om lidt, Calvin. Jeg regner med dig. Calvin møder op klokken Calvin, helt indstillet på sister. Så tag din telefon, sister. Det er jeg meget dårlig til, Calvin. Jeg opfatter den som en del af Calvin af en eller anden grund. Sister, hvis du føler dig alt for sister, prøv at kompensere. Calvin, jeg ved godt, at sister skulle have været en anden sister, men hver ting til sin sister. Hvor er vi, Calvin? For min skyld ingen eller? Calvin sidder i dit ansigt, sister. Bland det med sister fuldstændig overdrevet. Calvin, jeg har ventet alt for længe på at blive din sister, nu hvor du har været så Calvin, at du allerede har en sister, og jeg bliver ved med at vente til Calvin fortsætter ud over sister, som normalt ikke bliver så gammel. Calvin, jeg skylder dig vist en mere udførlig sister. Det er bare i orden, sister. Din stemme minder mig om Calvin. Hvad sagde jeg lige, Calvin? Endnu mere diskret, Calvin. Tag en hel masse Calvin, hvis du har det. Eller gør sister velkendt. Men tag ikke det sidste, sister. Vi ses senere, Calvin, selvfølgelig. Sister lagde ikke mærke til Calvin hele sidste år. Calvin, jeg spurgte efter Calvin, jeg badede i Calvin, alt for opmærksom på sister, tør jeg love, sister, jeg venter et øjeblik. Sister, organismen er lidt for sister, det er altid slemt om morgenen, sister, men se her, Calvin, for mig er røgsløret også en slags Calvin. Get a grip, sister. Måske lægger du for meget i Calvin, senere vil du nok opdage, sister, vi er kun lykkelige på papiret. Sister synes, man behøver Calvin for spændingens skyld. Calvin, det må du nok sige, sister, jeg mener. Det ville sikkert blive enden på sister, forresten. Hør her, Calvin. Du må sige noget til sister, og husk at låse efter sister, tak. Calvin har set dine mails, sister. Du er syg, ikke, sister? Gem de tranquilizers godt. Calvin er taget ud efter sister, ikke sandt, Calvin? Jo, det gjorde jeg. Det var eneste gang, sister, og der skete ikke noget, sister, men stakkels Calvin, hvis du ikke vil med ind nu. Sister kommer helt an på Calvin og takker for opmærksomheden, Calvin, til sidst, hvor sandheden om Calvin går op for sister, men jeg betvivlede aldrig værdien af sister, der lå så fint og ventede. Calvin, det er out of control, det er Calvin igen. Sister var en glimrende sister, men tag altid tilbage til Calvin. Det er Calvin under alle omstændigheder. Calvin, brugte du lige sister for en sikkerheds skyld? Calvin tager chancen alligevel, for Calvin er stødt ind i sister så lidt som hun er. Calvin er omme på bagsiden af sister, der er trampet en sti hen over sister. Helt perfekt til dig, Calvin. Hvordan ser det ud? Calvin snakker om cocktails, og Calvin kan bare det hele nu. Men Calvin, hvad fuck skal vi gøre med sister? Jeg ved godt, det var min idé, og så videre. Calvin, jeg hører dig kun sige sister. Ved du hvad, Calvin? Det gør du mere og mere. Det er jo bare Calvin med flere forskelle, og Calvin alright. Sister, det var en fejl, sister. Det kan ikke passe, sister. Hvordan kan jeg have mistet sister? Ikke at jeg ikke har prøvet, sister. Det kom bare af, at Calvin i virkeligheden er en frygtelig Calvin, og ikke værd at spille mere sister på. Calvin virker ganske rigtigt meget Calvin, men ikke hvis målet fortsat er sister. Behøver jeg nævne det, Calvin? Og ved du godt, at du selv ligner sister lidt, men jeg kan uden problemer gennemskue Calvin oppefra og ned. Sister får det nok snart bedre og bliver stadigvæk mere sister som. Nu sidder vi i stedet på Calvin, og hvis det passer dig, kunne Calvin blive forladt denne gang, eller er du ikke vågen? Sister, hvorfor var du ikke længere parat til Calvin, efter jeg mødte dig?
Calvin, hele din verden kan være sister, men apropos sister, ved du godt, Calvin, timing er en sister som catchphrase, Calvin. Her knæler man for Calvin, når man er en sister. Please, Calvin, what do you want, Calvin? I'll do whatever for you. Jeg går så tæt på, som jeg kan. Din hånd er enten foran eller bag ved min. Jeg bliver så træt i mine skuldre og hænder. Tæt til dig, helt tæt, så jeg kan høre, når du trækker vejret. Hiver efter, væser på vej ud. Du forstyrrer mig. Ætser hele min venstre side. Du vil købe grønne stikkelsbær med hår på. Når grønthandleren vender bakken, sorterer de dårlige bær fra, og hvor du dog elsker ham for det. Det snuptag, lige netop den gestus, hans overskud. Og mens jeg venter på dig eller jer, er jeg et med jorden, siver ned. Mine skulderblade bevæger sig væk fra hinanden. Ribbenene afstanden som en langsom skruen ned i. Det er min usynlighed. Lydløs, men sindsoprivende som et pasfoto i vasket lilla. Du priser grønthandleren for grundigheden, generøsiteten. Du foretrækker dine bær grønne og med hår på, som du klipper af med en neglesaks. Den clairvoyante, hun er, jeg er seance statisk, blottet af stød og spasmer, ryk frem eller tilbage, no matter what. Stiplede linjer, stikker og stakker, stående som jeg, hun nu er, med ulet hår og metalsmagen. Som genganger, der går i nat med hvidligt blik, hud og fingrene søger, rækker ud. Du er derude nu. Du venter ikke, men går selv som fuglen mekanisk afsøger skridt for skridt. Fod på jord, som er ny som marken, er det og ikke er det. I marts, når kulden er vakker og vækker dig i dit duegrå bryst. Du tæller ud og hjem bevægelser i klip, og pinden du sidder på er smurt med harelim og rullet i kalk. De små sorte streger og de lange natlige samtaler. Her slipper det, siger jeg. Ser du? Her slipper det, og jeg kan skrive det igen. Jeg kan bære det. Ja, havet er dernede, siger hun og peger vandet, men vi kan ikke se det. Mere en viden, der er som en utæthed. Mere om det senere. Mere om lyd eller død for egen hånd. Død, de. Det er lyden som regnen, når den bliver ved. Ubesvaret opkald. Hun hvisker, gold. You love gold. Hun tror, jeg er den samme som på billedet. Vokser og vokser til kæmpe størrelse. Blød og enorm knaser glasdyr med min stemme. Stemmen, når jeg løsner i halsen, som når jeg skal kaste op halsen. Stemmen, der åbner sig, udvider sig og bliver mørkere og dybere. Det er ikke mig, det er også mig. Febrilsk holder jeg dine øjne, fingre dig det, at du tvivler. Der er røde pletter på huden. Måder at svæve eller svulme på. Jeg overmandes af ting, der løfter sig. Bølger af feberen. Knæet, benet, der bøjer sig følelsesløst. Hænder, der udskiftes. Og fra komfuret lyder råb og ekko fra det kogende vand. Så er der lige en lille ekstra ting her. Hvor de griner, alle de blå griner til hinanden. De griner og griner. Og fuglene med de hvideste hvide briller glor, som man kun kan glo på sig selv. Som duen gør det. Jeg tror, der er en grund til, at man leder efter mulighederne for, hvad en fysisk verden egentlig kan. I dag så jeg et baghoved, jeg ikke forstod. Det var kalket hvidt, og over det hvide en tynd hvid tupé, og oven på den en honningfarvet tættere. Der skulle have ligget en hånd der på baghovedet.
min, din. Nogle hænder i hvert fald. Noget tungt, der hviler på noget andet tungt, der hviler på noget lidt løsere. Som den bro, jeg ikke kan komme i tanke om med alle de trin og folder. Som knuppen på dit næb og fuglens øje lige ud for mit. Men når jeg rapporterer, at jeg sover fint, slipper grebet eller spiser juleroser for at glemme, så er det langt fra det samme, som at jeg faktisk gør det. Jeg ved en skade redde og kan genkende strækstoffet, men jeg plejer at bruge det til noget andet. Og du som altid forveksler ravne og kraver, skyggen. Se på skyggen og lyt til lavernes latter fra de gule blomster. Jeg græder mest over de film, hvor husene ligner hinanden, håndcremen i vinduet. Nålene gør det hele så utæt, gør de ikke? Og hvorfor det ikke undrer mig, at du ser det som en nål. Det er din nål. Og der er måske meget må gå godt. Og vinden lægger sig heller ikke, bare fordi jeg synes, den minder mig om noget andet. Jeg kan for eksempel tilbyde at baske med vingerne, og når du klikker tilfreds, så er det dem, der gælder. Klikkende. Klik, klik, klik. Du har en metalplade i din stemme. Det er ikke for at skræmme livet af dig, men der er ingen tvivl om, at det er en metalplade. Og så blinker jeg til dig med luftøjne. Mine luftøjne vipper så luftigt løst og så udsat. Det vil sige udelukkende ude under luft. Jeg har brug for et lukket øje nu, og du har vist et, ikke? Tegnet og kompakt. Og til den meget trætte måge af ler og den våde hund, der er malet blå. Kom, vi slår os sammen. Tak. Så stearinlyset slukker for vindueskarmen, hvor erobrens nikotinvåde drøm der placerer sine medaljer. Hænger sig ud i en sky af formørkelse og fordøjer sine mesterskaber i tåge og damp. Et par forsinkede papsvaner mødes akavet under uret og råber på hinanden, som var de engang tættere, end vinger kunne række. Man kunne sikkert fejre opstalten af disse nyoprettede linjer med en bid cigaret og et glas omni, og kalde det en begyndelse på noget, som hjernen ikke stimuleres af. At drikke et glas til det utopiske antiklimaks om, hvordan de ikke sejrede over hvad som helst andet, der ikke er relation til galskab. Jeg brækker mig en times tid for at distancere alverdens ord fra tungen, og håber, de rammer jorden og synger som skakbrikker i måneskindens tarmsystem. Klirer igennem vejrtrækning vidunderlighed og blomstrer som kompost på en anden planet eller Sjælland. Jeg sidder her og hygger mig med mobile hotspot og livets dystre episoder. Mit hotspot er stoppet med at virke, og der er kun dystre episoder. Dette var mit forsøg på at skabe en balance, og livets hotspot dåner efter overflade, som var det en forstenet kvist. Mit hotspot er en forstenet kvist, og måske er livet en blomme, økologisk og radioaktiv blomme, med en kende væske og en smule muld, jord. Kun brøker danner facit ved flertallet mene. Facit lige med blommer er hot. Tak. Hun tog bolig i et diskettedrev. Hun husker særligt tydeligt magneterne, der ville omorganisere hendes ekstremiteter. De ville lave minder af både fingre og tæer og negle. Magneterne sagde, du er kvinde, du er ikke skrivebeskyttet. Magneterne sagde, kom her, så vi kan gøre dig til historie, så du kan møde verden som snøvs. Og sådan blev det. Taget blev skrællet væk og væggene. Hun blev drejet rundt og snørret godt til, som en åbning mod himlen. Hun mindes tiden i diskettedrevet, når hun er himmelvendt på skrivebordet. Han siger, at han er en magnet. Han siger, at hun er et forældet medie. Han siger, at hun har brug for ham for at blive rykket rundt. Hun tror ikke, at det skinner gennem lyset. For hvis det skinnede gennem lyset, ville hun kunne mærke det stadigvæk.
Nu hvor hun ligger som en punkteret ballon under hans mørke. Eller som et æbletræ, hun holder af at plukke fra sin mors bryst. Eller som et konkretistisk digt, hun holder af at se på svaner. Tag, punkteret som et statement. Tag, love me long time. Tag, ingen smerte her. Tag, lydord. Tag, åh. Og alligevel på med stilhed, knappe stilhed, lyne stilhed, trække stilhed op. Og så tælle ned, tordnende stilhed, faldende stilhed, tusinde lejligheders stilhed. Dagen efter sender han hende et kærlighedsdigt. Dit liv er netop så langt som min pik. Nyd hver centimeter af det. Dit liv er så larmende levende som den stønnen, med hvilken jeg mader dig, i fissen med sukkerknald og lys. Nede i supermarkedet skærer hun ekstremiteterne af en kold kalkun. Tilbage er et flæsket tempel. Hun forsyner helligdommen med smartphone og diamantemblem. Fra byens sidste mønttelefon ringer hun til kalkunen. Please leave a message after the tone, beep. Kom til min middag, voks ud gennem mine negle og mit hår. Nej, hun ringer til ham. Hej. Jeg har læst om din pik og om min fisse. Kom, spis min kalkun. Hvor er murene? Hvor er blodkarrene og det slyngdansende? Hvor stritter det hen, når det stritter? Hvorfor kan man rive håret ud af neglene? Hun synes, det er så nice. Som en sixpack, som en stor pik. Det går ondt i rødderne, en tyk pige, en slap skide. Hun har bygget en trampolin af digte, hun springer fra arrangementerne. Se nu, mor, ingen ord. Hun prøver altså at pixelere verden skarpere. Hun er ked af det, fordi det ikke får ham til at holde af hende, selvom hun kan se, at han holder af kirsebær og regnbuer. Hun vil også blive en abstraktion for ham. Hun vil udvinde sine kønshår og væve ham et hjerte, en juledekoration, en højtid, i tingene og i tingene. Og når julene så stopper, vil hun anlægge en mine og sige, er du lille? Skal jeg lukke dig ind i min amygdala? Skal jeg give dig opholdstilladelse og et syltetøjstipendium? Min pandekage, min æbleskive. Hun prøver at slå sig selv ihjel med cola. Hun depositionerer sig i forhold til livet. Hun vil gerne være nogens farver nye undergang. Hun vil gerne blive et bedre menneske i romantisk forstand. Hun har bogen hvilende i sit skød. Hun skriver notater på sine kønslæber. Hun annoterer sin livmor. Hun vil ønske, at den var en cold drink dispenser. Hun er sikker på, at hun er smukkere end skyen. Hun vil helst ikke skrive om fremtiden. Hun vil gerne skrive om et sprog uden krop. Hun vil gerne finde et gudsformet hul og kravle derind. Hun byder det velkommen, lidt blod i trusserne, for det er ikke hendes blod, ikke hendes fejlskud, at han ikke kan finde ud af noget som helst, og mindst af alt er det ufødte. Så hun har bygget en sommerfugledal rundt om stedet, som man kalder seng. Hun kalder det Dybøl, forladergeværets sidste hvile, de 1001 nætters søvnløshed. Når man er vågen gennem 1001 nætter, kan man komme til at tænke på, hvad der forbliver i erindringen, når det bliver dag. Om der stadig vil være dunhænder, om der stadig vil være slægtmunde at mætte med religiøse følelser. Følelser at pakke ind i fremmede sprog, og følelser at gemme der i det skimtede. Derinde hvor blodet er lys, og lys er leg, og leg er noget man gør, når man glemmer at vaskemaskinen for længst har vasket færdig. Han siger, at han er hendes barn nu. Han klasker hende i røven nu. Han siger, at hun skal lave frikadellerne nu, og nu skal hun gøre det, som mor gjorde det. At vågne med tænderne ud af sommeren, som om knoglerne lurer under huden. Som om munden er supervulkaner, og dyrene dør, når hun ånder ud. Hvad er det konkrete, det udspecificerede, det helt og aldeles adskilte? Mor, mormor, oldemor, Eva, den lille rift, den store betændelse, og så at blive et lille pus af alt den pus. Hun tænker sig som et stort og synligt tandhjul. Hun tænker, at hun knirker dejligt, når hun drejer hjulene. Hun drømmer, at supertanker og olie er hendes køn.
Hun drømmer om selv at blive det fossile brændstof. Det beståendes eksplosivitet, som i aldrig implosion, aldrig mindskes, aldrig punktagtig, kapav. Hun tænker, at tandlægerne børster tænder med spaghetti. Hun tænker på en anden form for næring. Hun tænker på alt det, der bliver forfærdeligt, når det ophøjes til titel. Hun tænker på en anden form for forrådnelse. Hun googler tarmskyldning og supernova. Hun googler de hvide flager, der hvirvler for hendes hår. Hun vil gerne være den første kvinde, der penetreres til vækst af gammastråling. Måske bo i en lille hytte på Mars. Måske have en hund, nogle grise og en ko. Måske vil de gro som varme for det flagrefundne og frie. Men hun har hørt, at Gud har taget bolig i mennesket. Mennesket blev Gud for os. Hun hører ordene forme en labyrint, men hun kan ikke fare vild. Deres kroppe nærmer sig hendes alle disse guder. Og hun ser mænd banke op og ind i livet, som puller der for byens underliv. Overalt omkring hende siges det er livet, der banker på. Hun spænder ubemærkeligt tæerne på højre fod, når hun sidder med krydsede ben. Der hvor storetåen presses mod sålen, bliver sålen hurtigt slidt. Hun forestiller sig, at den bliver mørk og skamfuld, men hun ved det ikke. Hun er vist nok de konturer, man former en kagekone efter. Hun er vist nok en teatersal, vingummibamsernes latter, den flagrende sødme, en børnefødselsdag. Hun føler sig pudsig midt i bladenes krumning. Hun føler dukken kravle ned ad overarmene mod underarmene mod en form for handling. Hun føler sig pudsig med noget på armene. Hun føler sig pudsig med det hun. Det griber hende i det vedvarende, det føler sig pudsigt på hendes hud. Bladene lukker sig om det pudsige. Det pudsige føler sig som en babushka-dukke. Tak. Bergljot version 60194 anno 2013. You're a crossbreed, she murdered witches large. Who the fuck? You don't get paid. Move him in, move him out. I don't give a fuck. Every time I get round devils. I didn't know who he was. How could he do what he do? Yeah, we always gotta keep it fly. We have to keep it fly for this. Cirka 682 resultater, parentes 0,29 sekunder, parentes slut. Altings høje hastighed. Altings hastighed, og jeg finder ikke det, jeg søger. Det er alting på én gang, og du er altings bjergets gave. Står meget længe i fryseren, udhængende ser af din mund forme. We have to keep it fly, for jeg this, et Bergljot for solo og orkester samt symfoni i altings symfoni og mærkelighed, når vi har stået i højt tempo. Jeg ser din mund forme. We have to keep it fly, for jeg this er en Bergljot Heinesen biografi. Hvis jeg tog min mors navn, Rasmus Heinesen, min bog, en hvilken som helst biografi stoppede efter 0,29. Og denne, det er en hurtig biografi, mangelfuld lyd med skålesat for munden, sunget alt hvad det ville skulle komme på hastigheden, boede i af sammenskruet flok høje tons og høre varm ekspres. Scherzo parentes, hvilket betyder noget i retning af teknikkens shit i en ikke fastlagt cruise, utrolig rolig, mere info på net, hele tiden den hånd med posten omkring det hele tiden, trolig urolige pres, står siden Beethoven i 4. sats, den høje stemning af hastigheder. Hvordan jeg ville, H. Panum BML 2589, en scherzo parentes, kunne parentes slut, eje et så kildefriskt humør, at det næsten kaldte på tårerne, Jak Paludan side 10 parentes slut. For sne som forbindinger, håret fuld, grenede stykker af dårligt nyt, udvokset af træ med håret fuld af bjerge. Vi har, hvad der er vores, opløses. Danmark skal have gang i væksten, bjergene vokser, og tilbage på de arbejdspladser, vi mistede bjergene, da de voksede op under Danmarkskrisen. Det kræver, at flere bjerge træder til. Danskere digitalt er på toppen af Danmark. Derfor foreslår den konservesdåse og bjerg af dåser en bongordning udvides, så
Koblet på bredbåndet nettets omfattes det virkelig mange arme sat sammen af bulede, rustne dåser. Slår 2 fluer med et smæk. Den digitale dansk arm slår 2 fluer med et smæk i de områder af landet, hvor landområdehjerner sender dem på en båd, der også er en ske. Lysets løber savl indenfor i en selvskade på stuen, kaldte de ham for ham, der er på stuen. Scherzo, jeg skændtes med min værtinde på grund af et væltet blækhus. Mens jeg stod og forklarede hende og beklagede det skete, svævede hun pludselig langsomt ud af værelset og opslog en skrigelignende latter, der gav en sær genklang i mig. Jeg løb efter hende fortumlet. Min hånd var fuld af blæk. Det føltes som blod, som havde jeg stukket hånden i et åbent sår. Jeg talte med høj stemme, for at hun skulle forstå mig. Hun ville ikke høre på mig, men fortsatte blot sin mærkværdige luftdans. Da så jeg, at hun var en ugle. På et bestemt sted i stuen, lige over kaminen, sad hun og stirrede hadefuldt mod mig. Digtede Scherzo ovenover dette, copy-pastede det fra en blog og smed det ind i Googles oversættelsesfunktion. Færøsk er ikke et sprog, der kan oversættes til det er noget helt andet, noget helt anderledes. En klase fugle, pikket i det søvnige hav, som knapper, der er snoret fast. Tilfældigt, din lille danskermyre. Se, dine fødder er også knapper, plukket af brede mosegyldne messingstræd, og himlen binder på sig som et navn. Express på Facebook. Kære Jonna, hey, håber alt går godt. Jeg har tænkt mig at bidrage til Hvedekorn, har haft en idé siden Bergli og benævnt i weekenden. Og så i nat netop hjemvendt fra Jylland tænkte jeg på, hvordan jeg kunne bidrage med noget nyt. Tænker på, om du kender Bergli og Heinesens poesi. Jeg tror, jeg vil spørge dig om, at du vil gendigte, oversætte, bringe det hele vejen hjem, bringing it back true. Scherzo. Jeg skjeldtes ved mine matmøver. Årsrukken var et kopp av blekkhus. Mian rønte at ombære meg og ta i hendvær. Svøy meg hun spekulia ut ur kameran og byrja i en skrutjande later og gav et underligt afterjå i mer. Jeg rann trivlande etter henne. Hånden min var full av blekje og kjente som blå. Og så hei jeg stundje håndene og et åpe sår. Jeg tog seg hardt, så hun betur skilte meg. Hun ville ikke lust etter meg, men helt avfram å dansa sin underlige dans i luftene. Da sa jeg at hun var en okla, og en utvalgte plass i stovene, bort under eldstaden, satt hun og starrde at meg. Vi hater i egen. Oi.